Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan man lol. Hvordan man sætter eller uploader videoer fra Bandicam. Gå ind i vend filer fra din computer. Og jeg er her også. Musse. Hej igen. Det. Ja, dårligt udseende herfra. Okay, jeg håber i hvert fald vi er der. Så smækker jeg den her i. Så venter jeg. Upload video. Vente. Den her skal lige hedde Prøv. EP. Nej, Prøv. EP. Internet. Sådan her. Eller vi spiller og så fail. Kan ændre. Så skal jeg bare vente. I må godt lave noget andet imens. Jeg trykker lige pause indtil den er færdig. Jeg gider ikke at trykke pause. Tryk pause. Tryk hvad? Pause. Pause. Jeg kan godt lide det. Er det ikke her, man videoer? Woohoo! Hvad? Sådan. Nu er den færdig. Da. Så ikke jeg kan huske, hvad den gør. Prøv. Okay. Okay, så bla bla. Ja. Du ved godt, du ikke filmer, ikke? Jeg filmer. Gør du? Nå, det er fordi, jeg bare har lagt den der med. Ja. Skal vi se den? Hvad er det for en video? Var det den der video, vi lavede? Ja. Nu må jeg bare ikke se den. En video af billedet. No. Let's play for episode 1. Er det dig, der har skrevet episode 1? Ja. Sådan. Hej YouTube. Hej. Og det var sådan, man